jeg har valgt design for at kunne være kreativ og udfolde mig selv kreativt sammen med en masse søde mennesker. Jeg har også valgt design på grund af det med kreativiteten. Men også fordi, at når man sidder derhjemme og har en idé og laver en tegning, så bliver det aldrig til andet end en tegning eller en idé. Men når vi så arbejder med det aktivt i timerne og har lærere, der kan hjælpe os, så bliver det lige pludselig, ja, så bliver det lige pludselig til noget. Og så det er virkelig dejligt. Og så kommer man også ud med alt det her kreativitet, man har inde i sig, og syge idéer og alt sådan noget. Ja, og det er jo ikke bare billedkunst og tekstil, det er også alt muligt andet, hvor man kan udfolde sig. Design er ikke kun at sy tøj og lave en flot bluse. Design er så meget mere. For eksempel så lavede vi vaser, og vi har designet et bord. Vi har lavet billedrammer, ja. Og vi har hvad mere lavet? Vi har lavet forsider til mapper, hvor vi har arbejdet med helt vildt mange materialer. For eksempel så laver vi, kan vi også lave keramik eller glas, og vi kan har vores søm i cola-dåser. Ja. der er ikke grænser for, hvad vi må lave, så det er virkelig, virkelig fedt. Det er sådan et kreativt fællesskab, man lige kommer ind i. Projektet starter med, at lærerne holder et kort oplæg for os, hvor vi så begynder at tegne skitser og bare tegner løs, og det er rigtig sjovt. Man behøver sikkert kunne tegne for at have designet, men ja. Det går egentlig mest af alt ud på bare at turde smække alle idéer ned på papir, og så vælge den, man bedst kan lide, og så bare gå i gang. Ja. Når vi så har tegnet en masse skitser, så vælger vi den skitse, som er bedst, og så tegner vi videre på den, eller arbejder videre med den, til vi til sidst står med et færdigt produkt. Det var bare dejligt. Ja, det er helt vildt at se en skitse blive til en virkelighed, sådan en eller anden drøm, en eller anden tanke, man har haft. Og så lige pludselig så står man med den her kjole, eller det her bord, eller den her mappe, eller hvad det nu er. Det er virkelig fedt. Det vil ikke ske derhjemme, så det er jo derfor, vi har valgt design her på vandet. Det er for virkelig at komme ud med vores idéer og få den gjort til virkelighed.